Nummer 27. Hvad kan hjælpe dig med? Jeg vil gerne bede om noget hostesalve. Ja, har du tør eller slidt hoste? Kan jeg ikke lige tage mig af hende her? Salam. Hej. Jamen, er du gået hen og blevet forkølet? Ja, jeg vil gerne bede om noget hostesaft. Men jeg kan desværre ikke give dig hostesaft. Hvorfor ikke? Ja, der er jo alkohol i. Okay, og hvad så? Hvad tror du ikke, din mor siger til, at du kommer hjem og har drukket? Jeg har fået det ordineret af lægen. Det er jo ikke for at blive fuld. Forstår jeg overhovedet, at vi skulle tage mig derfor. Kan jeg ikke bare få den hostesaft? Jamen, jeg vil da ikke overskride din kulturelle grænse, jo. Skal jeg så bare hoste ihjel? Lige hold for munden, når du Men ved du, hvad jeg synes? Jeg synes, du skal gå hjem til din mor, og så få hende til at lave en rigtig god kop te. Med noget ingefær og noget urter, eller hvad det er, I putter i. Simpelthen for meget. Og så en skifuld honning. Så er det 722.